Det er noget, du skulle have gjort. Så er de holdt kæft. For det går lige. Værkstedsarbejde på en regnværsdag. Vi skal i gang i den her. For den skal vi nemlig bruge. Brugsav. Det bliver dejligt. Hej med jer, og velkommen til. I dag vil jeg lige vise jer, hvordan jeg laver lidt service på den her. Det er motorsav. Den har vi været ude at bruge til at skælde træer ud i noget læhegn med. Den har jeg haft i jorden et par gange, må jeg jo indrømme. Så derfor er jeg nødt til lige at slippe den en gang. Til det skal jeg bruge en fil. Jeg skal bruge en skruetrækker og en 13'er top. Man kan også få sådan en lille special nøgle, hvor de her to ting de hænger sammen. Det gør de ikke her. Så har jeg noget tape. Det ser vi lige senere hvorfor. Jeg vil starte med at gøre den ren. Jeg har også lige taget kompressoren med. Skal vi ikke lige gå over og slukke den? Så det ikke begynder at larme, når jeg bruger den. Jeg starter med at pille det skjold her af. Fordi så kan jeg komme ind, og så kan jeg få kæden af. Der sidder sådan to bolte her. Som jeg skal have løsnet, og så sidder sådan en lille skrue her, som jeg kan løsne svært med. Det starter jeg med. Hallo. Sådan. Jeg tager den lige op, så man kan se, hvad jeg laver her også. De to bolde her. I lavede så smart på den her motorsav, at de sidder i sådan nogle clips, der gør, at de ikke kan tages af. For hvis der er noget, jeg er ekspert i, så er jeg smidt sådan noget her væk. Så det er jo smart. Så lægger jeg den ned, og så løsner jeg herhen. Jeg skal nok lige vise jer, hvad der er inde bagved. Nu er kæden løs. Svær kæde er løs nu, som man kan se. Så er kunsten lige at få det her skjold nusset af. Det kan godt drille en lille smule, men det kommer fint der. Så har jeg den her, og jeg har en kæde og et svær, der er løs nu. Det tager jeg også lige af. Se, den tab der skal ind i de huller her. Så når den sidder på motorsaven, så ser det egentlig sådan her ud. Og den tab der, det er jo den, jeg kunne flytte. Der sidder sådan et gevind herinde, og det er jo den, jeg kunne flytte ved at skrue på den der. Sådan er det. Selve sværet, det har sådan nogle små huller her, hvor motoren sprøjter en lille bitte smule olie ind, og det render så ned i det spor her, og selvfølgelig lige med kæden rundt. For kæden skal altid være smurt, for ellers sætter den sig fast. Den kører med rigtig mange omdrejninger i minuttet nemlig. Så den skal være smurt hele tiden, så den spytter en lille bitte smule olie ud hele tiden. I det spor der. Så det er også vigtigt, at det her spor det er frit, så der ikke sidder skidt og møg i det. Det her det er nu rimelig rent. Den har ikke kørt så mange timer, men jeg bliver altså lige ren alligevel. Og det samme gør jeg med skjoldet. Der sidder det skidt hister her, som vi godt lige kan få blæst af, nu vi har skilt det ad. Og det samme gælder motorsaven. Den ser sådan her ud nu, hvor kæden bare hænger og slasker. Den kan vi lige så godt tage af, uden at komme til skade. Selvom den ikke skærer for godt i træ, så kan den jo stadigvæk være skarp. Kæden den ser sådan her ud. Den har det, der hedder en rytter her. Og så har den selve skæret, det her. Og det er det, jeg skal have sleven. Rytteren herude, den bestemmer, hvor dybt den skærer. Så jo mere slidt kæden bliver, jo mere kan man jo tage af den rytter her. Men man skal passe på ikke at tage for meget af. Og man skal sørge for at tage ens af hele vejen rundt på alle ryttere, der sidder hele vejen rundt på kæden. Så den har en skæredybde hele vejen rundt. Det kan man gøre med en fil, en flad fil. Så kan man give den et eller to strøg, og så kan man se, om det er godt nok. Det er nemmere at tage lidt for lidt, og så tage lidt mere senere, end at tage for meget, og så løbe ligesom kørt med den kæde her. Hvis man tager for meget af, man skal bruge den til at afgrene med tynde grene og sådan noget, så river den grenen af, i stedet for at skære dem af, så får man dem ned over fingrene, og det gør ondt, skal jeg helt sige, for det er noget, jeg har erfaring. Motorsaven, den kan også lige få en tur med noget trykluft. Her i.
hele rummet her, sådan at vi kan holde den godt ren. Det er vigtigt, at den kan komme af med de spåner, den laver. Så kan man tage topskjoldet der. Der sidder sådan tre klips der. Så er tre klips. To på den ene side og en på den anden. Og så kan man så lige med lidt forsigtighed løfte den her af. Og hernede under, der gemmer der sig en motor og et luftfilter. Og luftfilter, det skal man også sørge for at holde rent, sådan til at den kan køre ordentligt. Hvis ikke den får luft nok, så laver den forkert forbrænding. Det her luftfilter, det er stort set rent. Og der skal man være meget, meget forsigtig, når man gør det rent. Jeg plejer gerne lige at lægge en finger for her, og så blæse ganske forsigtigt. Fordi hvis man fylder luftfilteret indvendigt med skidt, så kommer den også til at køre rigtig dårligt. Plus, at den vil suge det ind i karburatoren og ind i motoren, og så bliver den rigtig hurtigt slidt. Det er den ikke godt af. Det samme, hvis man skal blæse ren hernede i karburatoren. Skal man gøre det med yderste forsigtighed, og så skal man gerne lige lægge en finger for det hul her, indsugningshullet, sådan at man ikke fylder det med skidt og snavs. Fordi så kan det også give problemer. Så kan vi godt samle igen. Den er fin ren. Så er det lige med at få tingene til at passe sammen igen. Så sidder sådan en lille klips her, man lige skal trykke ind over. Sådan. Så sidder den, hvor den skal. Heroppe der sidder tandrøret. Det kan man skifte, hvis man synes, den kører lidt dårligt. Den er ikke ret gammel, den sag, så det fejler ikke noget. Men det er altid der, vi starter med at fejlsøge på en motorsav. Det er, hvis ikke tændrøret kører ordentligt, og det er slidt, og så skifter man det. Så er det på med hatten. Igen. Og det er jo lige med at få det til at passe ned over alt det, der skal passes ned i. Der sidder sådan en ventilløfter her, til når man skal starte den, så for at den ikke er så tung at trække i snoren, så kan man lige trykke den ned. Så tager man noget af det der kompression af, og så hopper den ud igen, når den er startet. Klik. Sådan. Så er vi klar til at sætte kæden på igen, og her er det jo vigtigt, at vi sætter kæden rigtigt på. Fordi hvis vi vender kæden forkert, så kører den baglæns, så skal den skære med bagenden her, og den er ikke skarp overhovedet. Den her kæde, den skal køre den her vej rundt. Derfor skal jeg også lægge den ned på den måde, når jeg skal den på. Men jeg starter lige med at lægge den ned, så trækker jeg den til. Det er næsten nemmere, når den står sådan her. Det kan være, det er nemmere at se herhen. Den skal ned og ligge i det spor her, der er inde bag ved det her svinghjul her. Koblingshjul. Det kan faktisk godt være lidt svært lige heromme. Jeg tror, den er der. Og så kan vi montere sværdet igen. Ned og lægge spænden her. Så starter jeg lige med at herinde bagved, der er sådan en spor, den skal ned. Hvis den ligger ved siden af det spor, den skal køre i, det der trækker kæden, så bliver den at være i ask, når man kommer i gang. Så skal man lige sikre sig, at den ligger der. Det gør den nu. Derfor vil jeg montere den her igen. Den skal også lige ned og passe over. Selve sikkerheden, låsen, der sidder på motorsaven, der sidder sådan en håndtag her, hvor man kan låse kæden. Og den går faktisk ned og aktiverer den ring, der sidder her. Og den ring, den bliver klemmet ind omkring det her hjul her. Det er hjul her. Og så er den låst, så kan den ikke køre nogen steder. Så hvis man stiller den fra sig, så kan man altid lige trykke på den. Samle den så lige med fingrene bare her, så begynder jeg lige at stramme kæden op stille og roligt. Så det hele ikke slasker sådan. Det kommer fint her. Så er det vigtigt nu her, at vi lige får kæden ned i sporet og ligge, inden vi strammer yderligere op, så den ikke går skævt. Det ser meget rigtigt ud. Den spænder jeg lige lidt mere. Nu begynder den at blive en lille smule stram. Og når den gør det, så holder jeg lige øje med hernede på bagsiden. Hernede kan jeg se, at den er inde og fat i det der tandhjul, den skal gribe over. Og når den er det, og den kører så fint, som den gør her, så er den samlet rigtigt. Så
spænder jeg lige alt, hvad jeg kan med fingrene først. Og så trækker jeg lidt i kæden for at se, hvornår den er stram nok. Og det er den cirka her. Jeg skal have en lille bitte smule med. Det skal gerne være sådan, når man lige løfter i midten her, at så skal kædesporet, det skal lige kunne løftes, eller kæden skal kunne løftes ovenud af sporet. Hvis den bliver for stram, så ødelægger man næsehjulet. Og hvis den er for slap, så ryger kæden af. Så det er lige med at finde det der punkt ind i midt imellem. Men jeg vil sige, som den er her, så er den god. Får lige en kvart. Sådan der. Så spænder man den op igen, de to møltrækker her. Nogle gange, når man spænder den op, så kan den godt lige blive rettet lidt til svært. Og så kan den måske blive en lille bitte smule mere stram, end da den kun var spændt med fingrene. Så man skal lige tjekke igen, når man har spændt op. Og den skal ikke overspændes, men den skal heller ikke underspændes, hvis man giver det. Så sådan lige en god fast hånd på her. Så trækker jeg lidt i kæden for at se. Jo, den er lige, hvor den skal være. Og den kører fint og ordentligt her. Kan lige løftes ud af sporet, så det er rigtig fint. Så kan man lige stille den på en flade, og man kan lige tage en ekstra gang og sikre sig, at den er spændt ordentligt til. Hvis der skulle ske det, når vi kører med saven, og kæden den hopper af, så har man noget, der hedder kædestop. Det sidder her. Den griber simpelthen kæden, så man ikke får den ind i benene. Og det er faktisk en meget vigtig ting, at den er der. Så hvis den går i stykker, så er det med at få stoppet og få den skiftet. Så vil jeg sætte kædesaven op i skruestikken her. Og jeg vil prøve at klemme midt på sværet, så jeg stadigvæk kan køre frem og tilbage med kæden. Så vil jeg tage den af igen og vende den op, så I kan se, hvad jeg laver. Var det ikke muligt? Ja. Så spænder vi til, så det bliver hængende. Så har vi en fin armstilling nu. Jeg ved på forhånd, at min kæde den er sleven i det, der hedder 30 grader. Det vil sige, at den vinkel her, den skal jeg have på. Kan man se. Den vinkel her, den skal man have på. Sådan til at sværet har den vinkel, og så filen den kører i den vinkel her hen over skæret, så det passer med, at vi får den sleven op i samme grader som før. Man kan også sleve ned på 25 grader, eller 20 grader kan man også, afhængig af, hvor aggressiv den skal være, og hvad man skal bruge den til. Hvis jeg kører i ren stammetræ, og ikke har noget afgrening, så kører den gerne ned på en 15 eller 20 grader, og så fjerner jeg halvdelen af rytteren, når jeg får en ny kæde, fordi så tager den rigtig meget ved, men så dur den ikke ret godt til at afgrene med at lave småtteriarbejde med. Og den her sav her, det er en, vi bruger til alt muligt, så den sliver vi altid bare ned i 30 grader. Så gælder det om at få den lagt på her. Den linje, man kan se her, den ligger jeg ned på sværet. Og så stryger jeg. Og faktisk så gælder det om lige knap vandret. Man skal faktisk lige forestille sig, at den peger en lille bitte smule opad. Og så må man kun stryge fremad, sådan her. Hvis man trækker den tilbage, så ligger man filens vindinger, kalder vi dem, ligger man dem ned, og så bliver den hurtigere slidt, og så kan den ikke file, og så skal du have en ny fil på. Det er nu også nemt nok, der tager man bare det her træhåndtag af og løsner de klips, der sidder her. Så har man den her. Den kan godt sidde lidt fast. Sådan, så er det skilt ad, så kan man sætte en ny fil på. Og det gør man jo ved at sætte den her på igen. Og så får den en lille gok. Sådan, så den bliver siddende. Og så kan man sætte den her på igen. Ved simpelthen lige at klikke de her op på plads. Sådan. Så sidder den der. Og så er man klar. Det er også meget nemmere at styre, så filen ikke kører i alle mulige mærkelige retninger, når det er, at man har den her på. Når man så, inden man går i gang med at file, så tager jeg gerne noget tape. Som det her. Det er bare sådan noget pakningstape. Så kan man lige den første man har lavet her. Den lige bitte. Og når man så skal rykke videre til næste, så kan man lige bruge den her. I stedet for at tage fat i en skarp kæde, så kan man lige bruge den her til at trække lidt i kæden. Den låse igen. Og så stryger man fremad her. Thank you.
Sådan. Nu dukkede mit tab op igen. Det lader jeg sidde, fordi det var den absolut første, jeg sleb. Nu skal jeg om på den anden side. Det var kun den ene side, jeg fik taget. Det var hver anden her hen, jeg fik taget. Nu skal jeg have dem her med. Nu lader jeg så den her stykke tape sidde. For den kan jeg jo sagtens bruge igen. Man kan godt se nede i sporet, hvor man har sleven og hvor man er kommet til. Men det kommer lidt an på, hvor fin og ren det træ, man har arbejdet i det her været. For så kan det faktisk godt være svært at se, hvis den er sleven helt ren i kædesporet. Så vender jeg den op. Og så sliver jeg. Så dukkede mit tape op igen. Jeg har låst den. Det piller jeg af. For nu er nemlig hele vejen rundt. Således. Det er jo plastik. Eller gummi, eller hvad skal man sige. Så det smider vi lige i skraldespanden, så vi ikke får det ud i naturen. Således. Nu er saven klar til at komme ud og save lidt. Det eneste vi mangler, det er lige at tjekke, om der er brændstof og olie på. Benzin på en motorsav som den her, og langt de fleste motorsave, det er noget, der skal blandes med olie. Det skal man lige være opmærksom på, for hvis ikke man kan blande det med olie, så står motoren af. Der er masser af benzin på. Og her hen foran, der kan man fylde olie på. Kædesavsolie, det er sådan noget ret fed olie, som især om vinteren, når det er koldt, kan være lidt svært at få ud af dunken, men det er for at det er det, der er beregnet til og smøre en kæde med. Det duer. Så er det på med sikkerhedsudstyret, og så skal vi ud og se, om den her virker. Tak fordi I gad at se med. Hvis I vil se flere af de her videoer, eller noget andet, så kan I gå ind på YouTube, I kan gå ind på Facebook, I kan gå ind på Instagram, eller I kan gå ind på vores hjemmeside, kloakministeriet.co. Der er alt det hejs, som vi går og laver. Blandt andet, hvordan man gør ting. Blandt andet, hvor ting hænger sammen. Det forsøger vi at finde svar på, fordi svaret det er derude. Og inde på vores podcast, der kan man også høre lidt om, hvordan virkeligheden hænger sammen i alle de faglige erhverv. Tak fordi I gad at se med. Ha' det godt. Vi ses. Obede etter moras. Mutase hilari. Arbeid. Eh? Morta. Oa. Bor, bor, bor. Sora, kjata. Hila det. Vi arbeid. Hila det. På muta se. Så er vi lige her. Langt væk. Kapsler vi det bare lige inden, hvis det er. Det er ikke det.